allerede nogle kæmpe isflager, mand. Fisk lige bag ved mig, mand.
Sjovt. Det er så typisk. Det er sgu den grøn, det her. Så bruger han lige næbet til at kratte sig igennem, men det var godt, mand. Han kunne lige mæste sig igennem.
gryde, der står der. Det er der gang. Det er varmere. Mycket bättre. Thank you.
tang på nu. Hvis der ikke er tang på, så er det sgu et lille bid. Åh, der var tang på.
Okay. Fair enough. And we are going to action.